Så sidder min socialt i praktik. Ja, det synes jeg er rigtig. Hej. Jeg tager dig bare en plads. Ja, det gør det. Der er sikkert også gas dernede. Hej. A5 og A4. Jeg får lige kigge hen. Der er også noget i Ace. Jeg kigger lige. Hej. Kære Bertel, kære Bertel, sparer du, det er os du fucker, det er os du fucker, slemme dreng, slemme dreng.